Nå. En lille vejledning i, hvordan man tænder komfuret her i Satrup forsamlingshus. Først så tænder man M-hatten. Komfuret kan ikke tændes uden M-hatten er tændt. Så derefter så tager man de gule håndtag og vipper op i vandret. Og så skal man tænde vågeblusset og ikke selve blusset. Og man gør det ved, man kan se her, der er nogle markeringer af, hvilke blus der går til hvilken knap. Så gør man det, at man trykker ind her, og der på gnisten, der holder man den inde. Så tager man lighteren og lige tænder på vågeblusset. Så holder man den her i cirka 10 sekunder, indtil man så lige så stille og roligt kan dreje knappen. Man forsøger at holde den inde, og så drejer man knappen lige så stille og roligt. Og så er blusset tændt, og så kan man så regulere det op og ned. God fornøjelse.